Hej og velkommen til ugens digt fra Horsens Bibliotek. Jeg vil læse et lille digt, der er skrevet af Thomas Boberg. Det kommer fra den her samling, som hedder I 80'erne. Digtet hedder Duk. Æderkopper tynger vinblade mod tågens hud. Bagtager står halvt skjulte af buske, svulmende roser og beder monotone bønner til himlen. Dukken, som vokser af intet, fylder de grådige munde. Det var fredags fitness for din hjerne.